Og så er det seernes tur til at stille spørgsmålene til aftens debattører, og vi starter sjovt nok hos dig, Lynge. Johannes Vind spørger, er der ikke længere plads til den konservative trænertype, som Peter Sørensen i dansk fodbold? Er kompetencer som image og medieudstråling blevet for vigtigt for klubberne? Og det skal være relativt kort. Jo, det er der plads til. Kent er måske i virkeligheden også over i den konservative, og så skal du egentlig ikke sige mere. Ja. Stig Sebastian Østergaard spørger, og denne her nem, hvem har Superligaens bedste sparketeknik? Skal du tænke? Ja, den skal jeg da tænke over. Godt. Erik Christian Nikolajsen har også et godt spørgsmål. Hvilke to klubber spiller det mest underholdende fodbold i Superligaen? Det synes jeg, FC Midtjylland og AaB har haft gjort. Ja. Og Jan, kan Esbjerg blande sig i toppen i næste sæson, hvis truppen er den samme? Minus Kieran Hansen og Peter Ankersen. Og så vil jeg undskylde, jeg har glemt at skrive, hvem det var, den kom fra. Nej. Svaret var nej. Og så skal vi tilbage til dig, sparketeknikken. Altså, der er jeg nødt til at bede mine venner her om at... Altså, hvem har... Vi har jo ikke en, vi kan nævne, som bare hakker mind på frispark gang efter gang. Det kan jeg... Det må jeg være ærlig at sige. Jeg synes, Daniel Olsen sparker godt. Jeg hælder lidt til dig, men jeg vil så også sige, det var første gang, jeg så... Kasper Fisker. Og er du da galt en sparketeknik, han har? Han har jo to dommedagsbrag i dag, men ellers Daniel Olsen, ja... Men nu er sparketeknikker, det er bare et spørgsmål om at klappe ned nu for 25 meter, eller der er et spørgsmål om, når man har muligheder, at man kan lægge den hen i mål, og hvor man tænker gerne vil. Tænker du på Kasper Kusk? Lignagtigt. Ja. Prøv at se, det var meget bedre. Hvad endte du så med? Jamen, jeg holder med, at sige, at det er Kasper Kusk. Vil du også have eksperterne til at besvare dine spørgsmål, så skriv dem endelig til os via Facebook og Twitter i løbet af den næste uges tid, inden vi sender frispark, og det gør vi selvfølgelig igen på søndag kl. 19.30. Det er i Brøndby efter kampen Brøndby-Nordsjælland. Husk også, at der er mere fodbold her på kanalen. Allerede kl. 20.40, det er Serie A for San Siro i Milano, hvor Milan møder Juventus, og have så en rigtig god aften.